Jeg vil lige vise jer en sidste ting med, hvordan man kan tage et plot i MATLAB og så gemme det som en fil, som man kan indsætte i en rapport eller et eller andet. Og vi laver lige først en blok, vi kan køre, og så laver vi nogle x-værdier fra 0 til 10. Vi kan prøve at plotte. Vi laver nogle tilsvarende tilhørende y-værdier, bare ved at bruge sinusfunktionen på x-værdierne. Så laver vi vores figur, figure 1, så siger vi plot. X, y, og vi vil gerne have både nogle cirkler og en stiplet linje imellem. Det vil gerne være rødt. Og så har jeg den sidste linje her, som egentlig er det, vi skal bruge for at få gemt filen. Og der sker flere ting hernede. Vi kalder en funktion, der hedder print, som skal have at vide, hvad det er, den skal printe. Og den bruger den funktion, der hedder getCurrentFigure, som er en henvisning til den sidste figur, man har gjort noget ved, altså den figur, man har været ved at tegne på for nylig. Så skriver jeg komma, og så tre punktummer, hvilket betyder, at MATLAB går ned på næste linje og kører videre. Det er udelukkende for at strukturere koden, så det er lettere at læse. I stedet for, at jeg har en meget lang linje, så vil jeg hellere have flere linjer med forskellige parametre til den her printfunktion. Det næste input til printfunktionen, det er det filnavn, vi skal gemme under. Og så til sidst, så vil jeg gerne fortælle, at den skal lave en PNG-fil. Det er det her DPNG-ting. Og jeg vil gerne benytte en opløsning på 300 pixels per dpi, eller per inch, som er hvor mange punkter per tomme, som MATLAB skal gemme de her figurer med. Så hvis vi prøver at køre den her, så får vi til dels plottet frem herover, og så bliver der lavet en ny fil herover, som man enten kan indlæse, men hvis jeg nu lige kan se, om jeg kan få lov til at åbne uden for MATLAB, så kan jeg indlæse det som en ganske almindelig billedfil, som man kan se i en browser eller alt muligt andet. Sådan der. Og den kan man selvfølgelig indsætte i en rapport på forskellige vis, men nu har man i hvert fald filen med sine observationer, sine indtegnede modeller, hvad det nu er, man har lavet i MATLAB, og man kan gemme det, og man kan få indsat det i sin rapport efterfølgende. Det kan være rigtig praktisk.